til angreb! Til angreb! Hvor er der sæk? Hitler. De er allerede døde! Tre, to, en. Bum. Og det angreb! Vi er tilbage med noget mere Egg Wars. Vi kan ikke angribe endnu, fordi vi skal lige blokke os afsted. Vi er tilbage med noget mere Egg Wars, og det er mig, Værsinger, Damision og Saki. Jo! Det er også en lorteerklæring, jeg kommer med. Til angreb. Til angreb. Ned grammatik.jk, altså. Det er næsten lige så godt som Sydney Lee. Hvad så? Hvad sker der? Er I klar? Er I klar? Men vi laver det lidt anderledes den her gang, fordi at når vi spiller lidt Egg Wars, så plejer det at gå rigtig godt for os. Så vi tænker, vi skal have lidt sjovere, vi skal have lidt udfordring. Så vi holder op med at beskytte vores æg. Vores æg får lov til at være helt blottet. Yep. Uden tøj på. Nogle wow. Vil måske ringe efter Ægårds politiet og så sige, hallo, der er et blottet æg derovre, men ikke os. Eller måske vores modstander. En lige hurtig ting her. Vi ved det godt, men til jer, der ikke ved det. De har lukket dørene til den. Okay, før der var dørene åbne på den her campingvogn, så man kunne hoppe ind, og så kunne man falde ned, og så man fanget derinde, hvis man ikke havde blokke. I hvilken verden er det der en campingvogn? Er det ikke en... Det er en... Det er godt nok ikke en campingvogn. En auto-camper, så vil jeg måske kalde det. Men jeg kan godt også godt gå med på, hvis det skal forestille sådan en tv-vogn. Er det ikke sådan en måne, hvor vi er ude i rummet? Er det? Nej, jeg forestiller mig, at det er sådan dem, der kører rundt og leder efter UFO'er. Det Black har ødelagt grønt. Er vi ikke på en eller anden planet nu? Det synes, Black, er Black, der vil sende os. Det er vi jo nok egentlig. Og jeg synes, vi skal bruge resten af videoen på, fordi vi diskutere om, hvad det er for et køretøj. Black er på vej ud mod midten. De er allerede ødelagt grøn. Jeg er også på vej. Så det kan være, at vi ikke skulle gå ud i midten. I stedet for tørre til Black. Just saying. Det er en god strat. Vi skal ud og have guldstof, hver ting. Nå, så vi kunne tage over til sort derover. Ja. Okay, Saki, du er der allerede derovre. What? Mm. Det er mig? Hvad? Prøv at se over på Nønø, jeg er der. Ja. Nå, der er en, der har det skin. Hvorfor flot fyr derhenne, hva' så? Er der en af jer, der køber en pickaxe, så blokker jeg mig derovre ind? Ja, jeg skal nok. Jeg køber en. Jeg køber også en. En god en. Jeg har købt en og smidt den til dig. Ja. Jeg har også købt en. Nå. Ja, vi er jo ikke gode til økonomi. Jeg blokker mig lidt op sådan, så at jeg er lige foran dig, Remi, så jeg holder bare helt styr på. Han står bare og shopper med Villageon. Den ene har set os. Okay. Hun står ved kanten. Det går hun i panik? Nej, hun løber simpelthen lidt væk, ser det ud som om, faktisk. Hun henter sin teammates, og siger bare, hjælp! Hjælp, der kommer de rumvæsner! Jeg tror godt, vi bare kan hoppe ned på øen nu. Okay. Hjælp, det er rumvæsner! Okay. Til angreb! Til angreb! Hvor er der sæk? Hitler. De er allerede døde! Nej, det var grønt at udlægge. Det var omvendt. Det var grønt at udlægge. Nå. Okay, det var mig, der havde læst forkert. Så var det lidt ondt. Til angreb på grøn! Jamen, der er stadig en sort mere. Jeg er ude. Sådan der. Til angreb. Skal vi fortsætte på grøn? Ja, skal vi ikke det? Jo. Er det en god idé? Erik Borg, er det ham, vi skal have? Skal vi ikke komme ind mod midten og snart? Erik Borg. Nej, fang. Det er overvurderet. Til angreb på grøn! Det er fint, vi skal til angreb. Så jeg har smækket ham lidt væk. Jeg løber videre mod ægget. De er ikke dækket helt af. Fedt, Diamond. Deres æg er gone! Der er en, der kommer efter dig. Der døde vores æg også. Nej. Gjorde det? Nej, jeg løg. Det kommer op på skærmen, når det sker, man. Slå ham ud over. Ja, rolig nu. Erik Boy, kom tilbage til mig. Slå ham ud over, man. Get kun dig. Get K kun dig. Men var der en grøn, dreng? Grøn har bygget sig videre over til blå. Til angreb på blå! Til angreb! Du har stadig ikke noget armor på, vær sikker. Nå, det... Kan du få noget tøj på den nøgne krop? Det brokker til mission, der er sat over. Og de har heller ikke dækket deres ordentligt. Ja, man skal altså også være hurtig, hvis man skal nå det. Hvad? Blå er så ødelagt? Orange er også herovre nu. Der er også en sådan, jeg prøver at løbe ud mod midten. Der er en grøn. Jeg får noget grønt! Oranges ø er ødelagt. Shit. What? Det er bare hans skin. Skulle lige til at sige, at jeg har en diamant på. Sådan der, grøn er død, der. Hvem mangler? Jeg er mega forvirret lige nu, to be honest. Jamen, det er som om alle blokker over til hinanden. Jeg ved ikke, hvor vi er heller. Orange er helt død. Okay, jeg løber over til orange, blokker mig videre hen til den ø, der er ved siden af dem. Det er purple, deres æg er levende. Så nu går jeg altså til angreb! Hvor er det bange for...
Jeg tror, jeg tror han er farlig, ham der. Hold da op, Kappe 8, ja. Han skriver, fuck you all, goddamn. Skal vi bare blokke ind i midt, eller? Ja, det er ikke det, vi gør. Jeg går videre jo. Til purple, to be honest. To be honest. Skal vi heller ikke, vi det er også irriterende at blokke sig op i det her spil, altså. Ja, det er endnu værd at blokke sig ned. Så heller lykke til ham der. Okay, sådan der. Det er perfekt hop. Okay. Pur, a.k.a. Purple, har I ikke opdaget, hvad jeg har gang i endnu? De er inde i midt her. Kan du få deres æg? Fordi så venter vi lidt med nakken. Det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Jeg tror også, de prøver at flygte nu. Godt. Det der sker, er, at vi simpelthen skal løbe efter dem. Ja, skal vi ikke. Men er det worth, hvis det er, at vi ikke har nakket deres æg? Ja, ja, så får de ikke buer og sådan noget, og så ender det med, at hvis de får buerne, ja, så bare bliver det sådan en lang kamp. Altid forhindrer mig at få Jeg nakker en af ham, den anden slog mig ned. Og jeg har ikke særlig meget liv. Ham pedobjørnen deroppe. Ja, jamen jeg er efter ham. Hoppede han ned? Ja, vent ikke lidt, endnu. Vent lidt, I må ikke dræbe den endnu. Ikke endnu. Wow, han har ikke noget knockback. Er I klar til, I må dræbe den nu? Ja, ja, men vi skal lige efter ham. Hvem er tilbage? Pink? Okay, de har ø lige ved siden af dem her, som jeg er på vej hen til. Så har du ham? Ja. Han er død. Godt spil. Nej, med konge, altså. Og så får vi diamanter hernede. Yeah, buddy. Jeg har købt armor, jeg havde det bare ikke taget det på. Det var sådan, det var. Ej, færdsinger. Ej, men du kan hoppe direkte over til Pink også. Jeg ved det godt. Men jeg skal lige dræbe en her. What? Jeg kan ikke ramme ham! Stadig er liv. Nå, han døde alligevel, okay. Hvad, skal vi komme op igen? Jeg har 27. Det er nok lige nogle, ja, skal vi? Nogle golden apples. Ikke på armor eller sådan noget, men jeg tror, det er godt. Det er også overvurderet. Jeg har hørt det. Jeg tager videre. Grunden til, at jeg ikke kører et skjold, bare de folk, der sidder derude, det er simpelthen, fordi det er overvurderet, det her spil. Det er ret godt mod pile, men 30 diamant. Så, nice. Der er kun vores æg tilbage nu, by the way. Hold da op, vi har altså også bare været aggressiv. Det var fordi, vi var til angreb, jo. Sådan er det, når man er til angreb. Der er kun én vej, det er fremad. Oh shit! Han gav mig chok om det. Du fik da et kill. Jeg ser nok bare syne. Okay, en boo. En boo. Så, fik et kill mere. Nej, jeg kommer til at få en overboo i stedet for en punch. Stor og slå mig med et svær. Og pile. Okay, vi mangler en grøn. Sidst en grøn tilbage. Jeg tror ikke, vi taber, drenge. Nå, er det ham oppe på toppen? Det er ham oppe på toppen, Magnen. Nå. Toppen er hvad? UFO'en. Top, ja. Jeg tror, jeg har blokket nok til det, to be honest. Hvad? Jeg får et nogenlunde clear skud på ham, hvis der jeg bare kan ramme. Huskede vi kit den her gang? Der er en ninja. Jeg husker det. Hej. Men jeg huskede det ikke! Jeg gik. Hvad var det ikke? Blamede I ikke også? Mig? På fremtiden, så siger du lige, når der, vi skal vælge kit. Nej, Christen. Skal vi huske, det er dig, der har designated huske kit vælger, ikke også, Christian? Ja, jamen jeg glemte det bare. Ja. Han går bare og samler min pile, men han har ikke nogen bue, så det kan være fuldkommen lige meget, altså. Og der er fans herinde, drenge. Der er Kong Ditlev og Ninja, et eller andet ninja-tal. Ja, jeg tror, det var nogle af dem, vi nakkede til at starte med. Okay, undskyld. Til dem. Rip ninja-tal. Jeg kan ikke komme ind. I kan skrive det på jeres CV og jeres VC. Skriv det på viset. Jeg har blevet nakket af værtsikker. Hvor er han henne, siger I? Op på toppen af UFO'en. Jamen, jeg er op på toppen af UFO'en. Han hopper sikkert direkte ud over verden, lige snart da vi kommer op. Der er en milliard pil herinde, by the way. Eller heroppe. Så jeg tror, jeg skudte efter ham. Det var der, hvor han var. Jeg kan se ham! Ej, hvor han... Jeg er ikke fan af ham. Hvad, hopper han højere op, eller hvad? Jeg har ikke nok blocks til det. Ja, han er på vej længere op. Jeg har ikke flere... Jeg har godt ikke flere blocks, så I skal... I fik ham. En gang til. Ja. Please do, ja! Ja, det var mig, der dræbte ham. Han faldt ned til mig, og så slog jeg ham. Nå, like for sejr! Wow. Pissegodt. Okay, like for lidt sejr, altså. Det var rekordtid, den der. Jeg tror, det var et godt kampår, vi havde i den her kamp. Det kan eller godt være, skal vi måske... Det ved jeg ikke, kan vi nå en til? Fordi, til angreb. Altså, skal vi synes, at tage en til angreb mere? Ja. Det er jo lidt for tidligt at runde af nu, er det ikke det? Eller vi kigge? Jo. Godt. Vi skynder os. Vi tager en treehouse, dreng. Vi tager en treehouse. Yes. Og så rusher vi den. Prøv at, så lad os lige gå til angreb på alt og alle. Vi har en random med den her gang, så det kan være, at han blokker vores æg af. Men vi kører sammen som sidste.
inde på UFO, Area 51, at vi må ikke blokke vores sæk af. Yep. Yes. Vores sæk er heroppe i træhuset. Jeg synes lige, det var værd at sige tak for, at de ikke votede for overpowered eller triple HP eller sådan noget. Ja. Men du sagde det bare i team. Nå, ups. Jeg kan ikke skrive til thanks for... Det er mig, der døber igen. Der er altså allerede et hold, der er i gang med at gå til angreb. Ja, det er blå, der går efter gul. De er ret hurtige. Er det blå, der går efter? Okay, så hvis de får gul, så skal vi over på Gulsø, så vi kan komme over til blå. Okay, 100. Det gav total mening. Det gjorde det, faktisk. Det gør det. Ja. Grøn er ikke efter os, så det er fint. Det er lige meget, de kan bare komme. De kom til angreb. Jeg kan ikke købe ved Saki. Nej. Du kan prøve. Prøv bare at tyre alle dine penge efter mig. Dejligt. Der er lige guld. No! Dreng, jeg er allerede begyndt at blokke over til gul. Er du gået til angreb? Lidt. Jeg kommer med. Jeg skal lige have en økse, så er jeg så man lige i hænene på dig, altså. Jeg har taget stratten med at tage den nede. Men problemet er bare, at det er lige der, hvor de køber, så de kan nok godt se det, og jeg har ikke flere blocks, så... Jeg kommer med... Jeg har købt mad i stedet for, Rip. Hvordan, jeg har købt blokke, Ivan. Så jeg skal lige købe et nyt våben. Jeg har 14 blokke, er det nok? Det tror jeg. Blå løber bare derop til gul og tager det tæk nu. Fint. Så rydder vi lige op over hos gul, og så tager vi blå. Ja. Eller også... det er gul to, blå sæk. Fint. Okay, fair nok. Det er en god byttehandel. Så tager vi fra blå over til orange. Jamen, skal vi ikke bare pænt lige at clean? En blå? Ej, jamen, tak, der er en, der skubber dig. Han kommer efter os. Nice, tak. Han er død. Okay. Kan du bygge? Fordi... Det kan jeg godt. Så holder du over, ikke? Jo, men han kommer ned efter dig. Ej, vores teammate tager alle jernet. Jeg skal bruge nok til. Der kommer en gul og slår dem ud over. det går godt, vi skal lidt højere op, måske. Ja. Yeah. Eller skal vi hoppe derhen? Er det for farligt? Jeg kører noget armor, fordi så er Christian ikke ked af det. Ja. Nice, det der det. Som golden apple, jeg brugte det forkerte. Kan holde sig i live. Økse. Er det til at komme op derovre? Ja. Ja, den ene er død. Og den anden er død. Sådan der, lækkert. Okay. Der er stadig en i live på både blå og gul. Har vi flere blokke, fordi at så skal jeg har vi masser. Oranges æg er ødelagt. Vi når ikke. Vi får jo ikke ødelagt nogen æg den her rundt, men vi må sende til sidste, hvor vi ødelagde næsten alle. Man. Det er det meget, vi skal bare til clean up. Okay, så vi skal til midten, og der er en vej ind til midten henne fra orange af, så ja. Gul er herovre og klar til at dø. Så vi skal hen til orange. Jeg skal med til folk, der skal dø. Så når det ikke, sagde jeg. Hvor ham den blå? Man kan jo skubbe hinanden i det her. Jeg tror, ham den blå. Jeg tror måske, han gemmer sig op i træhuset og skue. Jeg tror lige, han kom ud nemlig. Nej, han kunne godt gemme sig og hoppe ned og tage vores ting, ikke? Ja, skidt. Jo. Det går nok. Har vi stadig vores teamkammerat? Ham har vi stadig. Ja. Nej. Du blokker allerede, sagde. Du er så hurtig, jo. Hop. Jeg har stadig min jumping pose. Ja, det er altså ikke dødt, det er det. Det er det? Ja. Nå, det er det også. Tak, skal du ikke have... Ja. Bang, altså. Ned med ham. Det oranges æg var udlagt. Ja, okay. Ja, og der er stadig tre liv på orange, men jeg ved ikke lige, hvor de... Jeg tror, det er inde i midt. Skal vi hoppe over til... Lad os tage over til rød, og så hen til grøn. Der er en over på gul nu. Der har rundt op i toppen. Skal vi ikke bare prøve at clean dem i midt? Hvis der er det orange, så dør de jo alligevel. Vi mangler kun grøn. Og det er en vej over til rød. Og der er en blå, der hopper ned derfra. Okay, jeg prøver lige at clean midt. Okay. Mig og Armin hopper over på rød, og så tager vi... Eller, der er en blå her, Tager du kælderen, Armin? Nej. Jeg kan ikke... han er faldet allerede om. Han blev bange. der er en på vores ø, der tager vores æg nu. Ja, fuck. Det går nok. Nose! Det var orange. Dumt gjort orange. Slim orange. Altså, der er en. Det er også, det må være den sidste, udover de grønne. Jeg prøver at slå det ud over, 100 på det. Orange er død af et eller andet, bombard. Nå. Så der er kun grøn. Ja. Christian, holder du ham beskæftiget, så... eller hvad? Nej, jeg risikerer at slå mig ud over. Okay, han slår. Au. Ja, du skulle bygge en vej op. Der er en, der kommer til en T. Pas på, I ikke får det i hovedet. Det har han da også. Hold da. De er altså ikke bange.
Ej, det TNT er ikke dumt, der er ikke mange, der udnytter det. Oh, der er TNT nede under. Der er TNT. Hold lige i øje med, om de går tilbage mod øen. Ja. Du kan bare snige dig og fortsætte med at snige, Sange. Der var en, der hoppede ned. Ja, jeg har taget ham. Au. Jeg fik ikke kun ned ikke set endnu. Det, Sange. De har ikke set dig endnu. Nej, men jeg har ikke noget blocks. Åh, oh, rip. Ja, det er en uheldig situation, det er det da. Jeg løber lige tilbage. Hvordan kan han ikke rykke sig om det? Jeg ved det ikke. Han står bare stille. Nej, knockback hacks eller sådan noget. Han slog heller ikke, så jeg tror det var lag. Okay. Nej, jeg er på deres ø nu. Okay. Okay, nice. Wow, hun slår. Jeg jumper op. Ja. Jeg er også på vej op. Har du, du har pickaxe, Anna? Jo. Men ja, så du tager den. Godt. Ja, jeg beskytter dig bare. Oh. Kom op igen. Oh, han slår mig ned. Jeg blokker mig ind. Ja, han kommer op efter dig, men han har ikke nogen pickaxe, så jeg kan bare tage ham. Jeg kommer også med. Det er rimelig ribt det her, fordi de er obsidian, og jeg har kun en sten pickaxe. Så det kommer til at tage lidt tid. Det går nok. Det tror jeg godt, du kan nå. Så du skal holde den der mission. De er kun to grønne, skal jeg lige pointere. Åh, oh, en grøn. Der er kun en grøn, den er livet. Han lever! What? What? Du kan bare se på, hvad han lige lignede. Ja, det er dog for en sejr at få. Vi nåede ikke engang at ødelægge noget æg. Nej, jeg glemte at skrive GG, så får jeg ikke plus 1 experience. Nå. Endnu en gang. Så hvad har vi lært i dag, drenge? Ja, man skal bare rushe. Vi har lært at tage angribe strategien. Det er nok noget af det bedste. Ja. Og, ja, det er hurtigt sejr. Og vi behøver reelt set ikke dække vores æg til. Så, ja. Nej. Det er waste of time. Ja. Skriv meget gerne, hvis der I har nogle idéer til eventuelle udfordringer, vi vil kunne lave i fremtiden. Og lidt af det her, ja. Så smider der meget gerne et likearino, hvis I godt kunne lide den der video. Ja. Og så ses I næste gang. Præcis. Hej. Hej. Hej.